købte jo den her gren ude hos Ancolier for sit tid siden, og har nu noget erfaring med den. Og det gjorde vi, fordi at vi ville have noget mere kapacitet. Vi tidligere har haft en klipper. Den kan man ikke køre særlig stærkt med. Og med det her, der kan vi have en god hastighed fremad, og den kan tage nogle større grene også. Ja, det gode, når man så køber maskiner samme sted som traktor, det er jo, at Ancolier er gode til at få tingene til at virke sammen. Altså både med hegnsklipper og traktor og maskiner, de kan bruges sammen til flere ting.